Velkommen, alle seere og lyttere. I dag har vi fået 77 svar indtil i dag, og jeg skal desværre meddele, at der er yderligere 2 smittet med corona. Og de 2 kommer fra Nuuk, og det er selvfølgelig ærgerligt, at det er sket, men jeg skal understrege, at i forhold til bekæmpelse af smittespredning, er vi fuldt i gang med det tiltag, vi har pålagt os, og jeg kan sige, at det er en succes. Og jeg kan sige, at det er ærgerligt, at vores pressemøde er lidt sent i dag, og det skyldes, at den ene af de 2 nye smittede er en nær person for en ansat i selvstyret. Derfor har vi ændret tingene lidt, og vi har selvfølgelig allerede forestillet sig, at det kunne ske, og det er derfor, at vi har benyttet det aftale, der er gået og anbefalet fra Epidemikommissionen. Og i forhold til det og yderligere opstramninger, kan I se, at der ikke er nogen journalister herinde. Det forholder sig lige uden for den her rum, og for nu opstrammer vi afstanden, forholdene i selvstyret. Og den her presserum er for lille til at holde presserum i forhold til de anbefalinger, så jeg håber, vi kan finde en anden lokale i morgen. Det kan være, at vi kan afholde pressemøde i Inatsisartut-salen eller et andet sted. Vi må benytte alle mulighederne til at ordne og finde en løsning med hensyn til presserummet. Og jeg kan dertil sige, at vi arbejder på, at vi holder pressemødet klokken 1 hver dag, og det kan godt være, at der kommer andre naalakkersuisoq og skiftevis. Det vil sige, at denne opstramning er kun gælder centraladministrationen i selvstyret. Og disse opstramninger, der er foregået de seneste par dage, gælder stadigvæk uden for selvstyret. Og jeg kan sige her, at med hensyn til spredningen af viruset, kan vi se, at den stiger meget langsomt. Men derimod har vi indstillet al flytrafikken fredag midnat. Og på den måde, dem der forholder sig uden for Nuuk, er blevet anderledes, men vi skal nok fortsætte forsyningen og selvfølgelig særlige flyvninger. Og vores indsatser indtil nu gør det muligt, at vi kan følge med fra myndighederne, og jeg skal anbefale og opfordre jer, at I følger anbefalingerne fra myndighederne. Det er yderst vigtigt for at beskytte os selv, vores familier og vores ældre og for det svage. Og det er derfor, at vi skal følge disse anbefalinger fra myndighederne. Her i Grønland, for at bekæmpe coronavirus, følger vi WHO's anbefalingerne. Blandt andet har vi, at vi holder os hygiejne, vaske hænder, hoste og nøse på armet. Og at
i forhold til at stoppe spredningen, skal vi holde afstand på 2 meter, selvom vi bor sammen. Og hvis vi føler nogle symptomer, så skal vi selvfølgelig blive hjemme og ringe til 80 1100, hvis vi har mistanke om, at vi er blevet smittet. Man kan ikke rejse fra Nuuk til andre byer eller bygder. Det er forbudt. Vi fraråder kraftigt, at man ikke rejser mellem byer og bygder. Og det seneste, og nu har vi de næste 14 dage, og i forhold til forebyggelse, så skal vi nok se, hvordan det udvikler sig, men det er vigtigt, at vi følger anbefalingerne, og jeg vil gerne sige tusind tak for de borgere, der følger anbefalingerne. Dette skyldes, at spredningen har foregået meget langsomt, men jeg har en bekymring. Mine bekymringer, det er, vi har nogen blandt os, heldigvis meget få, der ikke følger anbefalingerne. Til det enkelte, jeg vil sige til dem, at følge anbefalingerne. Prøv at se, hvad der sker i verden, og hvilke konsekvenser der er, så man ikke følger anbefalingerne fra myndighederne. Så det er yderst vigtigt, at det bliver fulgt. Og som forældre og voksne har vi også ansvar at sige til dem, der ikke følger anbefalingerne, og sige til dem, I skal altså følge dem for at beskytte vort land. Jeg elsker jer. Gud bevare Grønland. Tak. Der er nogen, der vil... En journalist, der har et spørgsmål fra KNR. Naja. Det nye smittet forholder sig i Nuuk. Kan du fortælle, hvordan det har det? Det kan jeg desværre ikke sige. Efter mig kommer landslægen, som kan måske fortælle dig om, hvordan de pågældende personer har det. Kan I fortælle de nye opstramninger? Det nye, det er centraladministrationen i selvstyret, og i forhold til beredskabet, der arbejder med beredskabet, er der også nye opstramninger, hvor det skal holde en ekstra afstand. Det er sket efter, vi har fundet ud af, at den ene af de 2 smittede er en nært person for en ansat i selvstyret. Jensine fra Summit, ja. Smittespredningen kan du sige, at den er startet? Altså smittespredningen. Er det stadigvæk, ser det lovende ud stadigvæk? Jeg synes, det er op til landslægen til at besvare dette spørgsmål, men indtil videre i Grønland og i Nuuk er det 4, der er smittet, og den er ikke spredt ud i kysten endnu. Og jeg kan se, at jeg er også fået informeret om, at der er nogle taget prøver fra kysten, som er blevet til Danmark til undersøgelser, men det er også heldigvis, at den ikke spredt ud i kysten. Den nye smittet
hvis det er smittet, uden at være uden for Grønland, så er det jo sikkert, at den er nu spreder sig nu. Og for dem, der ikke følger anbefalinger, gør en ekstra indsats for dem, der ikke gør det. Landslægen vil fortælle, hvordan det næste skridt er. Men jeg skal sige, at det enkelte, der ikke følger anbefalingerne, vi bliver nødt til at gøre noget ved det. Det kan vi ikke undgå. Det er meget vigtigt, at det er ikke for sjov, at vi laver disse anbefalinger fra myndighederne. Det er anbefalingerne, som vi følger. Anbefalinger fra WHO. Og det har vist sig, at hvis man følger disse anbefalinger, så kan man bekæmpe, altså med en virkning bekæmpe smittespredning. Og der har været nogle store konsekvenser for de andre lande. Og de andre muligheder undersøger vi også med hensyn til yderligere opstramninger. I går spurgte jeg politimesteren om, at der har været nogle druk og muligheden for at stoppe spiritussalg. Er det en af de idéer, som I drøfter? Det er måske en af de muligheder, vi har, men det er ikke besluttet endnu. Vi ser også på andre muligheder, men jeg kan ikke lige nu sige, at det er nødvendigt at stoppe salget af spiritus. Det kan godt være, at det bliver en mulighed, at det spreder sig i pubber eller andre steder. Det kan vi måske vurdere til den gang, men det er ikke på tide, at vi vurderer den slags endnu. Fra Sommetjak. Du sagde lige, at folk hjemme i de små hjem, de skal holde 2 meters afstand til hinanden. Nej, okay, der blev oversat forkert. Så har jeg ikke noget spørgsmål til det. Du siger, at der ikke er nogen smittespredning på kysten endnu. Vi har hørt om tilfælde i Tasiilaq for eksempel, der er blevet testet tilbage den 13.3., som ikke har fået svar endnu. Hvordan ved I, om de er smittet derovre, hvis vi ikke har fået svar derovre fra? Der skal ikke være nogen misforståelser. Hvis man bor sammen, så hvis vi har nogle besøgende, så skal vi altså holde 2 meters afstand fra den besøgende. Den anden besvarelse. Vi har i alt modtaget 77 svar fra undersøgelser, og jeg ved ikke, om en af dem kommer fra prøver fra Tasiilaq. Det kan måske landslægen svare på, men jeg kan sige, at det resultater, vi har fået, er altså, at vi har i alt 4 smittet og 2 nye. Så har der været en lille smule tvivl omkring, da I lukkede butikkerne onsdag. Der blev også lukket for fysioterapeuter, tandlæger osv. Vi har så senere fået at vide, at tandlægerne rent faktisk godt måtte få akutte henvendelser osv., men det er ikke blevet ændret inde på jeres hjemmeside. Hvordan kan det være, at I ikke opdaterer, måske også uddyber lidt? Der er også dyrlæger, som ikke helt ved, hvorvidt de må have åbent eller ikke have åbent. Jeg kan dertil sige, at forskellige forhold ændrer sig drastisk fra dag til dag og fra time til time, og vi prøver så vidt som muligt at få andre til at følge med i forhold til vores arbejde, og vi igangsætter nogle forskellige indsatser, og jeg vil anbefale, at de fleste følger med på hjemmesiden, og vi prøver så vidt muligt at løse problemerne og kontakte alle de relevante personer.
I morgen der lukker vi skolerne i resten af landet, og nu lukkede sidste uge. Er det stadigvæk meningen, at dagsinstitutionerne skal holde åben, og i så fald, hvorfor er det ikke så vigtigt, at de 4-årige bliver holdt adskilt som de 8-årige for eksempel? Hvad er forskellen på de yngre og de ældre børn? I forhold til det, nu er vi inden for sociale område, og dertil sagde man, at man benytter mulighederne inden for kommunale regi og offentlige rum. Det er mere det, der er tale om, men vi følger tæt på, hvad der kan ske, og der kan være yderligere opstramninger, og vi kan måske forvente det, men det er ikke på tide endnu. Det er ikke helt svaret på. Altså, er det stadigvæk meningen, at skolerne skal lukke, men dagsinstitutionerne skal ikke lukke? Og i så fald, hvorfor skal de ikke det? Kort sagt, i kysten lukker man ikke daginstitutionerne, og i forhold til befolkningstal og man er jo ikke over 100 i daginstitutionerne, og man har vurderet fra epidemikommissionen, at der er ingen grund til at lukke. Vi opfordrer ikke, at det bliver lukket. Nu er der vist ikke flere spørgsmål fra journalisterne, og jeg vil til sidst afslutteligt sige, at for dem, der følger anbefalingerne, er de rigtige personer at følge efter, og vi håber, at de andre følger også anbefalingerne. Tusind tak, og I skal passe på hinanden.